startsignal til Mikkel Laursen, start nummer 44 på Casanova Void. Start nummer 45, Thomas P. Jensen, stedshold klar. Og efter Thomas vil der være en kort pause på 10 minutter. Nå ja, jamen jeg har kaffe til gode endnu. Ja, det lyder ikke. Nej, Foregående rytter, start nummer 43, Camille Rangis Silber, slutter med i alt 8 fejl. I første fase er jeg 4 på tid. Tiden var 77,7 EM. Er det ikke så dumt, eller er det så dumt? Og så har jeg Så vil vi gerne se start nummer 45, Thomas P. Jensen på banen. Så 200 se hvad det den der nede, jeg skulle få den over af. Så er jeg ude at springe lidt mellem på den ene. Men så ved jeg også, at den er bit.